Det er den historie. Hvor skal den vejer godt. Her er en mand, der er blevet en del af noget ganske særligt. Så sidder det meget godt. Jamen, jeg blev jo både overrasket og glad og tænkte, hold da op, ikke? Yes. Jesper Nielsen, også kaldet Jetoni, er nemlig blevet optaget på Kunstnernes Påskeudstilling, en af 5 statsanerkendte censurerede udstillinger i Danmark. Det er en dejlig fornemmelse, altså når man når et mål, når man har en drøm, når man når et mål, så er det altid dejligt, når man kommer i land med det, ikke? Knap 1400 indsendte værker er blevet målt og vejet, men kun 88 værker kom igennem nåleøjet. Udstillingen giver både etablerede kunstnere og nye talenter muligheden for at præsentere deres værker for et større publikum. Altså, det betyder meget fremadrettet også. Altså, det er noget, jeg kan bruge resten af mit liv. Det er sådan en slags eksamensbevis faktisk, ligesom man har taget en uddannelse, at man har været på censureret udstilling. Fordi det er noget, både gallerier og kunstforeninger og andre, også kunstsamlere, de kigger på. Det udvalgte billede hænger nu i Aarhus og er ved at blive gjort klar sammen med de andre værker til udstillingen. Jesper har malet i de sidste 10 år og er meget inspireret af pyramiderne i Mexico og Egypten. En helt anden verden, man kommer ind i, fordi man har nogle idéer til måske på forhånd, hvad man har tænkt sig. Men mange gange ender det med noget helt, med afsæt der ender det med noget helt andet. Det er jo en proces at male, og det er også blod, sved og tårer. Men altså meget af det er intuition, der kommer indfra. Jesper glæder sig til den kommende tid, når udstillingen åbner. Altså målet er først og fremmest at have det sjovt jo, med det, ikke? Og så glæde nogle mennesker, forhåbentlig. Og det har jeg tilset på en del kunstforeninger. Men jeg vil selvfølgelig gerne på jeg har været på små gallerier, men jeg vil gå ind på et større galleri med det også, ikke? Det må være næste mål. Komme ud i verden med kunsten. Så.